Den der video, vi lige lavede, den der live, der var så fedt nok ikke noget lyd på, og fejlen var min, ikke? Det er godt så. Så er det på plads. Nu skal jeg lige tjekke, at der faktisk er lyd på nu, så gider I ikke godt nede i kommentarfeltet at skrive, om der er lyd på. Nu har jeg også taget en telefon, for jeg faktisk kan se det, tror jeg. Så nu prøver jeg lige at gå ind og kigge. Så trykker jeg på den der. Fejlen var min. Godt så. Det kan jeg så godt se. Der er lyd på, ikke? Det er godt. Nå. Men hvordan, nu kan I følge med herop i stedet for. Vi går lige op på terrassen. Der er ikke nogen hunde nu, eller hvad? Nej. Jeg spørger, fordi jeg ved det ikke. Nå, de vil ind. Der er mange dyr i luften, når det er varmt. Ja, så det synes de ikke er sjovt. Nogle små dæmser. Det er da også derfor, vi går og klør os hele tiden. Det er ikke, fordi vi er lopper. Det er simpelthen, fordi de der små javertusser der. Så nu sætter jeg mig herop og hygger mig lidt. Heroppe i jeg ved ikke, hvad for en udsigt du vil have. Du vil have den derude til hesten, eller hvad? Bare lige gerne se på dig. Nå, tak for det. Det jeg snakkede om, det var hun. Et, det er fedt at være tilbage. Prøv at jeg har været væk et par måneder, sådan rigtig for alvor. Jeg har ikke lavet nogen seriøse videoer. Synes jeg jo ikke. Det kan godt være, I har synes det, men jeg synes det ikke. Jeg skal tilbage på beatet, og jeg glæder mig til på fredag, der skal jeg i gang med at lave den her med lille Grace, den her 8 uger valpen. Det var ikke det, vi snakkede om. Jeg snakkede om, at I skulle have en lille verbal røvfuld. Nå, og hvorfor nu det? Men det skal jeg altså have. Det er fordi, at der er I ikke tålmodige. I er ikke tålmodige. Og det kan jeg jo se, jeg har haft masser af tid til at sidde og læse nogle af alle de her opslag, der er specielt inde i gæstebogen. Og det er jo rigtig fedt at se, hvordan der er lavet. Så jeg kan også se, at der er kommet rigtig mange, der starter på den samme måde. Og det, de starter med, det er, de siger, at nu kommer der en eller anden traktor. Det er jo lige meget. Så kan det være, man ikke kan høre, hvad jeg siger. Han kører forhåbentlig hurtigt væk, det gør han. Så jeg venter lige til, at Erne kommer forbi, ikke? Fordi jo, han larmer, det ved jeg erfaringsmæssigt, at han skal bare lige ind og samle det der korn der, som I så på den tidligere video, der ikke var lyd på. Så det er det. Nå. Men den her verbale røvfuld, I skal have, det er, at der er rigtig mange opslag, jeg tror. Rigtig mange ind i gæstebogen. Det er ikke en fejl i sig selv. Det, der er fejlen, ikke? I er ikke tålmodige. Rigtig, rigtig mange, de starter med at skrive. Hej, jeg hedder eller. Min hund og jeg, vi træner de 6 basale øvelser, og vi er rigtig gode til det, og vi kan dem godt. Men, okay, den lader vi lige stå, ikke? Hej, jeg hedder jeg træner de 6 basale øvelser med min hund, og vi kan dem fuldstændig. Men, og det kan man ikke sige. Det kan man ikke skrive. Du kan ikke både have fuldstændig styr på de 6 basale øvelser, og have et mænd bagefter, for det er mændet, der kommer din udfordring, dit problem, din opgave, din hvad der ikke duer. Men prøv at høre her, det kan du ikke sige. Fordi hvis de 6 basale øvelser sad, som du skrev dem, så har du ikke nogen udfordringer. Så duer det. Vi kan de 6 basale øvelser. Det duer. Min valg på 9 uger kan de 6 basale øvelser, men den bider mig i fingrene. Godt så. Du har altså ikke trænet det. Og det kan du heller ikke. For den er 9 uger gammel. Prøv at høre, inde i hjernen. Der kan øvelse 5. Og nogen af jer kan huske øvelse 5. Øvelse 5, det er nej, øvelsen. Og inde i hjernen, der kan den slet ikke arbejde med det, når den er 9 uger gammel. Det kan slet ikke sidde fast. Du kan godt arbejde med det, men det sidder ikke fast. Der er ingen læring i det. Men du må godt begynde at arbejde med det. Men du skal ikke forvente, at det virker med bidderiet. Der er altså andre ting. Der skal vi have ikke narret ind, men når de er så små som 9, 10, 11, 12 og 13 og 14. Det kommer faktisk først op omkring 13-16 ugers alderen, 17 ugers alderen. Det er der, den begynder, at den kan forstå, hvad et nej er, ikke? Altså verbalt. Og det gode verbale nej, du ved, nej. Så det kan du altså ikke. Til gengæld, så kan du få den til at sætte sig ned i stedet for, at du kan flytte dine fingre og ignorere den jo. Du kunne jo stå stille. Lad være at sige noget til hunden, og lad være at røre ved den. Er forskellen på et surt nej, eller et nej, ja. Et hårdt nej? Ja, det kommer jeg til, det kommer jeg til. Men det kunne du bare gøre, så stopper din hund med det. Når den så sådan ligesom, hvad er det, der sker, og du ikke bevæger dine hænder, og de bider den i dem, eller du tager hænderne herop, og den, så bider den af bukseben, du bliver bare stående og venter. Pludselig lader den være. Åh, det var godt, skat. Sæt dig ned. Du ved, så trækker jeg lige godbiden hen over hovedet på den, og så får den sin godbid. Åh, skat, kan du også lave en target? Ja, det kan jeg godt. Det vil sige, du flytter den
For det nu, den lever i. Den lever i dit bukserbind eller dine fingre. Det flytter du den fra, fordi du er klogere end den. Og siger, gør det her i stedet for skat. Ja, det er fint. Jeg kan godt se, du ved jo ikke bedre, fordi du genetisk, så er du trænet til, eller født til, og det ligger i dine gener, at det er, at du skal fare efter en fugl, brække nakken på den, kom hjem og spise den. Det ved jeg godt. Det er sådan, det er. Og det er bare sådan, I er nødt til at se jeres hund. Det er derfor, den gør det. Det er jo ikke, fordi den er ond på dig, eller sur på dig, eller den vil bare gerne lege. Den er i gang med hjertelejen. Og du er en del af det, når du bevæger dig. Nå, det var ikke så meget det. Det er bare fordi, at jeg skal nok komme med det der med sure nej og gode nej. Ikke? Du skal bare træne. Og du skal træne. Og du skal træne, og du skal træne. Og du skal ikke træne 3 gange 10 minutter om dagen. Vi træner 24 timer i døgnet. Jeg prøver at forklare, da jeg gik med de 4 hunde dernede, at jeg træner også lige nu. Og det kan jo se helt åndssvagt ud, at jeg ikke træner. Det gør jeg. Jeg kom gående. Bettina, hun startede med at filme. Hvis I ser på videoen, jeg sletter den her efter den her video, ikke? Ser videoen, jeg stopper. Alle 4 hunde stopper, fordi det er træning, vi har trænet ind i hunden. Det er sådan, hvad det er. Og sådan, hvad jeg har det ser ud. Fordi så er der struktur på. Vi snakker. Jeg kan ikke huske, om jeg satte mig ned på knæ. Det gjorde jeg sikkert. Det kunne lide mig bedst. Og så sidder og snakker. Og så på et tidspunkt, så siger jeg, prøv at høre, jeg lader lige hundene komme ud. Du ved, giver mig et go for, at nu må de godt sådan komme ud og lege og ting og sager. De behøver ikke at stå på mig og høre på mig, for jeg skulle ikke. For dem skulle de jo ikke bruge det til noget. Så fik de lov til det. Og det gør han, så går de lige ud. Så tuller de tilbage og siger, hvad der, skal vi ikke nogen steder, far? Skal vi ikke gå? Og så kommer jeg gående, så går de. Altså, så går jeg, og så kommer de gående og der. Det er det sure nej. Og det gode nej. Det er, hvis du siger, nej, og tager fat i hunden, og lægger den ned og alt muligt andet. Det virker. Hvorfor skal vi så ikke gøre det, når det virker? Hvorfor fanden skal vi så ikke gøre det? Det er fuldstændig åndssvagt. Hvorfor skal vi ikke gøre det, når det virker? Bare være sur og gal på hunden og sige, så er det fanden galt med godt, du. Og den stopper. Og du kan med rette sige, det er rigtigt. Min hund stopper jo med at bide i bordbenet. Min hund stopper jo med at bide i bordbenet, Henrik. Så hvorfor må jeg ikke sige, så er det fandme godt, fister, eller Fido, eller Basse, eller hvad det du hedder. Fordi nu har du reddet dit bordben. Det har du ret i. Men du har lavet starten på verdens dårligste forhold til din hund. Og det starter på nu. Lad os nu sige, at den var et års tid. Nej, ikke så gammel. Måske 6-7 måneder. Og den kommer relativt på indkald. Når jeg siger relativt, så er det sådan 8 ud af 10 gange kommer den, når du kalder og laver nogle forskellige ting, alt efter hvor stor stimuli er, alt efter hvor meget du har trænet. Når du så begynder at træne det her, ej, du holder op, og du skal ikke gå fødderne på bordet, og alle de andre ting, når du begynder at træne det, så begynder du at få et dårligt forhold til din hund. Din hund nej, det gør du ikke, men din hund begynder at få et dårligt forhold til dig. Og den siger, ej, hun er også sur, jeg skal lige kigge efter, jeg skal lige. Så næste gang, at I er i skoven, næste gang I er, hunden er derovre, hvad ved jeg, hvor du ikke kan se den eller andet, og du kalder Balder, så har Balder lige sådan en mekanisme, der kommer op i hovedet på ham, der siger, var det et surt, eller var det et Balder kom? Eller var det et surt Balder kom? Og der begynder han at stille spørgsmål til sig selv, og sige, ah, det. Og så begynder han at lunde og sige, ah, jeg ved ikke rigtigt, skal jeg komme derhen? Allerede der, så ødelægger du det der gode indkald, du havde før, det er du allerede i gang med at ødelægge. Fordi du laver det dårlige nej. Så det er bare det, der ligger i det. Derfor, og det synes jeg er en god, gyldig grund til, at det er, at det tager længere tid at træne det nej, vi laver, hvor vi siger, nej, skat, du ved, så skal der være et alternativ. Så skal man kigge væk og kigge op på os. Det er godt, skat, så får du den. Vi gør det med en bold. Vi gør det med alle mulige mærkelige ting, der er i bevægelse. Så siger, det skal du ikke tage, skat, du skal gøre det her stedet for. Og så går det hen og bliver en leg. Den får en godbid til at starte med. Den får kæle ind over øret. Får kæle under hagen, den får anerkendelse. Åh, oh, det er godt skat. Og de kan godt høre det der. Åh, oh, det er godt skat. Fordi det siger jeg. Så det lærer hunden hurtigt. Okay, det er noget godt. Du siger noget andet. Og I skal bare gøre det, der passer jer. Altså det, der passer ind i jeres system. Så det er det. Så det er altså det her med, med det gode nej og det dårlige nej. Det var bare det. Men det her med de 6 basale øvelser. Den skal I altså træne, og I skal træne dem hver dag. I starter med at træne dem indenfor, så træner I dem i stuen. Det er fint, og så kan hunden lige pludselig, ikke alle 6 øvelser, men I begynder på det. Og så begynder I på det,
Så går I ud i køkkenet, så er det et nyt billede. Hunden arbejder i billeder. Så kommer I ud i køkkenet, det er et nyt billede. Den er ikke lige så god til det i køkkenet, fordi der sker jo alle mulige andre ting. Så går vi på badeværelset og gør det der. Eller det andet, entréen, det er lige meget. Det er et nyt billede igen. Og det, der sker, det er bare, at det tager ikke lige så lang tid at lære det, som det gjorde for allerførste gang. Selvfølgelig gør det ikke det. Fordi de siger, det er jo nogenlunde det samme. Ja, men det vil sige, det du er i gang med, det er at sige, i det billede, det billede, det billede, det billede, det billede, det billede, er løsningen den samme. Skat, det er hunden. Når vi så går ud i haven, så er der jo fugle, så er der, hvad ved jeg, alt muligt, der bevæger sig. Naboen, der går ude på den anden side af hækken, hvis man har det. Fugle, der flyver. Alt muligt stimuli. Blæst, der bare er. Alt den stimuli. Så bliver det svært. Det er et nyt billede. Altså, hvorfor kan min hund ikke de 6 øvelser? Den kan alle sammen indenfor. Stuen og køkkenet og det. Ja. Fordi du ikke trænet det stærkt nok. Det skal sidde stærkt nok. Og du skal begynde at gå ned i de tre faser, som jeg også snakker om hele tiden. Gå ind og kigge på Coco, den lille sorte schæfer. Gå ind og følge hende og se, hvor det er, hvordan jeg taler om de tre faser, hvor vi kommer ned i. Ro på. Så begynder du allerede at sige, så dur det der, så dur det ude. Uden for haven, altså uden for havelågen. Så dur det inde i byen, så dur det ude på fortorvet. Det handler jo ikke om, at vi skal have det til at fungere på fortorvet. At du skal gå langt. Hvorfor er det? Hvad er det? Hvorfor er det, vores hund skal ud? To ting. Tre ting. Den skal tisse, den skal skide, og den skal ud og have nogle snuseoplevelser. Godt så. Er det et spørgsmål, om vi går herfra til Afghanistan? Eller til Rom? Nej. Om det er godt eller skidt? Nej. Det kan være fra den ene ende af hækken til den anden. Længere behøver det ikke at være. Men det skal være ordentligt. Det skal være sådan, som vi har besluttet os for, at vi laver øvelse 4. Du skal altså gå benskat. Ved siden af mig, der skal kunne betale sig. Det er øvelse 4. Gå ben. Det skal kunne betale sig. Og der må du lige ned tilbage i træningen. Der er det jo lidt sværere, end der er inde i stuen nu, ikke? Og end det var inde i haven, for nogen blev god til det i haven. Men ude på den anden side af haven, ude på den anden side af hækken, som er 1,80. Den behøver det kig derude, den kan kun høre alt muligt, hvad der sker. Og så er der alt muligt, så er der slet ikke tid til dig, hva'? Så venter du bare. Masser af ventetid, ikke? Nej, hvor skal du være tålmodig nu? Snor på, stille og roligt, bare vær. Øvelse 1, lige stå og vente, til hunden kommer tilbage. Nå, hvad så, skat? Eller far, eller mor, eller... Det var godt, skat. Så er vi der. Skal vi så starte igen? Så det er 2-3 skridt tilbage en gang imellem, og så bare på. Så lad nu være og sætte jer ned og start det næste indslag, I laver. Min hund kan alle 6 basale øvelser. Men det gider jeg ikke at se på. Der er ikke nogen mand. Det kan ikke lade sig gøre. Slut. Du kan fortælle mig, hvad du har udfordringer, fordi du selv synes, at jeg kan godt se, at øvelse 3 er ikke så god, eller øvelse 4, eller 5, eller 8, eller anden fase, eller tredje fase. Men du har ikke helt. Det er nogen, der er svært ved at komme fra anden til tredje fase. Hvad gør jeg lige? Det er ikke noget med de 6 basale øvelser at gøre. Det har noget at gøre med, at det er, at din hund kan være oppe i gear og sådan nogle ting. Og det kan være racebetonet. De skal jo endelig skrive de problemer, de har. Ja, endelig. Endelig skal I skrive de problemer, jeg har. Men der er jo noget galt, med nogle af de ting, nogle af de øvelser, de laver. Der er en anden ting, jeg også godt lige vil sige til jer, det er, at for at I ikke skal træne alene, for at I kan komme ud i træningsgrupperne og træne sammen med de andre, så husk lige, at den der gæstebog, som vi har, altså dogwhisper.dk, gæstebog, som er hovedgruppen, den er rigtig mange medlemmer af, ikke? Men du kan også, når du er medlem af den, så kan du også være medlem i din hjemby, altså der, hvor du bor. Roskilde, Aalborg, Aarhus, Sønderborg, Amager, København, altså prøv. Jeg skulle lige til at sige, ingen nævnt, ingen glemt, vel? Men det gør jeg så ikke. Nævnte jeg så nogen. Men der er masser af byer, og mangler der en, så skriver jeg til support, så gør vi noget ved det. Og så tager ud og træn sammen derude. Gå nu ud og mødes derude. Det koster nada. Det koster tid. Det koster jeres tid. Og så koster det 0 kroner. Det koster kun, at det er, at I er medlem af online hundetræning, altså hos os. Fordi ellers har I jo ikke en kilomand chance for at træne sammen med de andre, når de siger, hey, vi træner lige efter video. Dam, dam, dam. Og det er nogle videoer, jeg er i gang med at lave allerede nu til grupperne derude, som træn lige sådan her. Gør lige sådan her, når I skal mødes. Gør lige sådan her. Og dem er jeg i gang med at lave nu. De er ikke oppe, så I kan se mig nu. Men det kommer I til inden på Akademiet. Så derfor vil det også være praktisk at være medlem der. Ikke? Men det koster altså ikke noget at være med af den gruppe. Det koster heller ikke noget at være medlem af vores hovedgruppe. Det koster ikke noget at være medlem af. Men så har du bare ikke redskaberne og værktøjerne. Og det er jo så op til dig.
Og så er det jo så er det bare svært at arbejde med, ikke? Og det lurer man jo hurtigt, fordi okay, det, og spørgsmålet er så bare, hvor meget man gider skal forklare dig det 8 gange, og de andre kun skal have det halvanden, ikke? Sådan. Ja, det er også, hvis man har en meget sur hund, så kan det være nogle ting, man skal træne, inden man ja, kommer. Ja, præcis. Som Bettina lige siger, hvis man har en hund, der laver udfald af den ene eller den anden slags, og er sådan lidt sur, og så er der nogle ting, man skal træne først, inden man måske lige starter på det der. Det kan godt være, jeg kan godt, at jeg siger jo altid, at I kan godt komme til vores drive-in. Også selvom jeg har en hund, der laver udfald mod andre hunde, fordi jeg er der, og jeg kan jo håndtere det. Og jeg skal nok tage hunden, hvis det skulle være. Prøv at ro på. Det er jo det der, jeg kan. Så det skal vi nok. Men skal I ikke begynde at eksperimentere med selv? Der skal den lige have i ro på at gøre, så I kan begynde at kommunikere med jeres hund. Altså du og din hund kan kommunikere sammen. Og det gør du ikke ved at tage fat i kraven, lægge ned og sige nej. Det var bare sådan en, ikke? Det er bedre. Nej, skat. Gør det her i stedet for. Og den skal sidde specielt på den slags hund. Der er det altså et sindssygt godt værktøj. Fordi den kan læne sig op af dig og sige, nå okay, det er fandme godt, jeg har dig som ven, mor, far, eller hvad ved jeg, ikke? Så det var egentlig mest det handlede om, da vi gik den tur ude på engen. Og jeg sagde også på et tidspunkt, at der kommer ro ud, og der kommer fasaner ud, og der kommer alt muligt andet ud. Det gjorde der så ikke lige nu. Det er i dag. Men der kan jeg altså også sige, alles, jeg siger. Fordi jeg har mange hunde med, så siger jeg alles. Og det har de jo så lært, at alles betyder det her alle sammen. Du hedder både Honey og alles. Du hedder også Easy og alles, og Ibi og alles, og du ved, sådan er det. Så alles, det gælder alle. Og så siger jeg, nej, okay. Det gælder altså også mig. Ja, det gælder også dig. Så det er det. Nå, drenge og piger. Det var egentlig det, den gik ud på, den der live video. Og nu er der lyd på, og jeg kunne godt se, at det var noget skidt, at der ikke var lyd på den anden. Men det er altså det, vi snakkede om. Og jeg glæder mig rigtig meget til at komme tilbage. Og det er jo ikke, fordi jeg skal skille jer sådan ud, men jeg er også nødt til lige at ruske op i jer. Fordi jeg har også en fornemmelse af, at mange af dem, der gør det, de har bare set de der 6 basale øvelser. Bare ude på Facebook, eller ude på, hvad ved jeg, man ikke er medlemmer. Og så får du ikke trænet ordentligt. Fordi det der med bare at se det, der skal altså forklaring på de der forskellige ting, ikke? Så, men det er ikke for at skille sådan ud på jer. Jeg ønsker jo bare, at det er at hjælpe jer på den fedeste måde. Men jeg er så også nødt til at være tålmodig, og det er I. Tålmodighed er simpelthen bare guld, og det er det. Så det er sådan, det også er. Så jeg glæder mig til at være sammen med jer her igen senere på ugen.